Om jeg i min lomme har gjort et eller andet, der har ændret farvesætningen. Det er i hvert fald helt elendigt. Og jeg klæder også om aftenen, at det var meget gul, ikke? Det sker et eller andet. Men kan det være, at det er fordi, at det er meget inde i solen, og så... Det har det ikke gjort før. Og så ser man den her, så er der ikke noget. Det er der jo på den her over. Det skylder der også på den. Men den forsvinder jo helt væk. Og så er jeg. Den her. Så er den helt væk. Det er fordi, vi kan tage videre. Light metering.